Der er så også nogle andre ishockeybørn, der er i gang med at spille herude, og de har faktisk lovet mig at fortælle en lille smule om ishockey. Så kom jeg ud på glat is her. Hey. Og det er Niklas og Liv. Og kan I ikke lige komme herover til mig engang? Og kan I ikke lige vinke til dem og sige hej? Hej. Niklas, du har spillet ishockey i mange år. Ja. Du er veteran, kan man faktisk sige. Hvad fik dig i gang med at spille? Jeg havde 2 fætre, og de begyndte at spille noget ishockey, og så kom jeg hen og se det, og så synes jeg, det var fedt. Ja. Så er det bare hængt ved. Ja. Og hvor lang tid bruger du på at spille det sådan om ugen? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Det er så mange timer, at du slet ikke har styr på det. Er det hver dag? Nej. Okay, det er det alligevel ikke. Liv, du har altså ikke gået i nær så lang tid. Nej. Hvor lang tid har du spillet sådan? Siden sommer. Siden i sommer. Synes du, det var svært at komme i gang? Ja. Hvad var der svært ved? Det var, at jeg ikke kunne stå på skøjter, og jeg kunne ikke finde ud af at bruge en stav. Det må man alligevel sige også, at de ting, man skal bruge, når man står på ishockey. Ja. Men du havde alligevel, jeg synes, du har ret godt gang i det nu. I begge to, I havde altså gang i en skud herude. Her da jeg var på vej ud. Nu synes jeg, sådan noget det er rimelig sejt. Niklas, kunne du ikke vise mig et skud eller 2 her? Jo, jeg skal lige... Og du har lige sådan en fætter der. Vi skal jo kunne høre, hvad du siger. Den sætter vi lige fast. Herinde. Sådan der. Skal vi se. Og hvad hedder det skud, du skal vise mig? Bare trækskud. Bare trækskud. Sådan du. Der er ikke noget. Han ikke. Helst der. Vi prøver lige at smide den. Derinde. Jamen Niklas, så synes jeg, at du skal prøve at vise mig et trækskud. Må jeg prøve at låne din stav her engang? Jeg kan få den af. Sådan der. Er den frosset fast? Ja, den er først her. Nå. Okay, Niklas. Målet er hernede. Tror du kan ramme det? Ja. Hey. Sådan. Hvad er det, du siger? Det er et trækskud? Ja. Okay, hvordan gør man for at lave et trækskud? Du trækker den bare her, så trækker du den hele vejen rundt. Trækker den her, og så... Du tager den sådan her. Og så helt bagved. Alright. Okay, så man tager den lige tilbage, og så rammer jeg så ikke målet. Ej, jeg ramte ikke målet. Der skal jeg mere erfaring til, tror jeg. Har du flere skud? Ja, sådan et slagskud. Der tror jeg lige husk. Okay, nu skal vi have et slagskud her fra Niklas, så hvis I alle sammen lige rykker lidt mere herhenad. For jeg tror godt, det kan gå ned og blive ramt af et slagskud. Kan det ikke det? Bam! Sådan der. Også. Det skal jeg også næsten prøve det der. Er der flere hernede? Hvad gør du her, Niklas, når du laver slagskud? Jeg tager pukken, og så hammer til den der. Så der har du ikke sådan kontakt hele tiden? Der har du med? Der hammer jeg bare. Okay, så ser meget nemt ud alligevel. Nu vil se, om det er så nemt. Stolpe ud, som man siger det i fodbold i hvert fald. Sådan. Nå, jeg har altså stadig ikke kunne få nogen i mål. Du har lige fået i mål. Jeg var lige ved. Er der flere skud? Ja, så er der et håndled. Håndledskud. Alright. Lad os prøve at fyre den af. Sådan. Okay, det må du lige prøve at vise mig. Det er det sidste skud, jeg lige kan nå. Og jeg kunne altså godt tænke mig nu at få bare lige 1 kasse, Niklas. Så hvad håndleds? Du er bare lige på en gang til, og så hårdt. Okay. En og så en hårdt. Så tror jeg nok, det er lige, det kommer her. Yeah! Sådan, det var alligevel en... der er klapsalve herude af det hele. Hey! Og de banker i gulvet. Hvorfor gør de det her? Ja. Plejer man altid at banke i gulvet, når nogen de scorer? Ja. Det er for at sige sådan. Det er for at sige sådan? Ja. Eller hej. Nu har I jo altså rigtig meget udstyr på. Det er ikke fordi, I har sådan nogle brede skuldre her, vel? Nej. Og Liv, hvorfor har I så meget udstyr på? Det er for, at hvis vi falder, så gør det ondt. Hvis I falder, så gør det ikke nær så ondt, eller hvad? Nej. Alright. Er du nogensinde kommet til skade, Niklas? Ja. Det er du? Ja. Hvad er der sket? Så er han ligesom, man bliver taget i benene og sådan. Forskellige ting. Har du brækket noget? Nej. Heldigvis. 7-9-13. Alligevel ikke endnu. Albu i hovedet. Det er jo altså sådan, når jeg ser det i tv, så vil jeg sige, at det er en forholdsvis voldelig sport, Liv. Ja. Og så synes jeg heller ikke, man ser så mange piger spille den. Nej. Synes du, det er svært at spille med drenge? Det er det ikke. Er det sådan noget med, også at drengene, de sådan, hun er pige, så vil vi ikke hen, røre, så kører vi væk? Nej, det gør det ikke. Det er det ikke? Nej. Du giver den gas alligevel, eller hvad? Sådan. Det er rigtig godt.
Niklas, du har jo spillet lang tid af det hele, men har du nogle drømme inden for ishockey? Ja, Hvad er det? at blive en god ishockeyspiller. Ja, okay. Det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Er der noget sådan mål? Er der en eller anden stort idol, du vil være lige så god som? Eller er der et eller andet sted, du vil spille? Du spiller i hvor? IK Aarhus. Oh yeah! Sådan der. Men er der en anden klub? Nej, Ikke rigtigt? lige nu. Hvad med dig, Liv? Nej, Heller ikke noget det er andet? den bedste klub. Sådan skal man jo altid have det. Og så skal vi til sidst også lige høre, for det kommer herover for det, fordi I har sådan nogle lidt fancy snørbånd hernede, synes jeg alligevel. Hvorfor har du 2 forskellige herovre? Er det street inden for ishockey? Nej, jeg havde bare lyst til at have 2 forskellige på. Indtil jeg fandt ud af, hvad det hed, så gad jeg ikke med at have dem. Sådan. Det er da rigtig, rigtig fedt at snakke med jer og få lov at skyde lidt her. Tusind tak skal I have. Så er det bare at udgive den gas igen.